bruge andre. Fordi Frijsenborg ejede 40 kirker, og en af de 40 kirker var tabt. Og samtidig med, at Christian Friis byggede op her, så byggede han op og lavede det nye tårn oppe på Tamrup, og der sidder lige de der to rigtig pæne i sten. Og den ene lod han sidde op i en